fra SAS, men vi lægger ud med en bankfusion, som denne gang foregår på Fyn. Det er Svendborg Sparekasse og Vestfyns Bank, der går sammen. Det gør de under navnet Fynske Bank. Hovedsædet kommer til at ligge i Svendborg. Fynske Bank får 15 filialer og dækker Fyn og trekantsområdet. Den sammenlagte bank regner med at kunne spare et tocifret millionbeløb på at drive de to banker sammen. Og vi kan nu sige god formiddag og velkommen til dig, Peter Sederfeldt. Du er kommende bestyrelsesformand. Prøv at forklare, hvad logikken er i den her fusion. Logikken er jo, at det lykkes ved den her fusion at skabe en ny, stærk Fyns Bank, som er drevet af vækst. Mange af de fusioner, der har været i det år, vi har næsten snart er igennem, har jo været præget af massiv nød. Her er det lysten, der har drevet os. Og der har været en stribe af fusioner mellem usunde banker her i de forløbende år. Har I sørget for at kigge hinanden grundigt efter, før I har indgået det her bryllup? Altså, det er jo altid en meget væsentlig del, når man skal giftes, at man kigger hinanden i kortene, så det har vi selvfølgelig gjort. Og selv når I går sammen, så bliver Fynske Bank jo altså ikke nogen stor bank. Er det første skridt mod en endnu større bank måske en stor Fynsk Bank? Altså, det vil jeg ikke afvise, at der er jo i hvert fald skabt muligheder for yderligere at tage andre pengeinstitutter ind. Men nu tror jeg, at vi bruger de næste 2-3-4 måneder på at få den her fusion på plads. Har Fyn brug for en stor bank? Jeg synes, når man ser på det fynske erhvervsliv, så har man i hvert fald brug for at have et pengeinstitut, en bank, som kan følge kunderne lidt længere end tilfældet er i dag. Og så kan man se ud af jeres papir her til morgen, at de ser store synergieffekter i den her fusion op mod 27 millioner, kan man læse til. Hvor mange ansatte er det, du kan spare, hvis du skal drive de her to banker sammen og mere rentabelt? Ja, udgangspunktet for vores fusion har jo været en vækstfusion, det vil sige, at det er i høj grad vækstsynergier, der driver banken. Så derfor så er udgangspunktet sådan set, at der ikke skal fyres medarbejdere. Tanken er at åbne en ny filial i Odense, og en del af de medarbejdere, som der er dubletter af, kan bruges der. Så hvor kommer synergien så hen, hvis det ikke er ved afskedelser? I væksten. Og altså nye kunder, nye indtjening. Ja, nye kunder og nye indtjening. Okay. Så du vil afvise, at de skal ud og fyre medarbejdere? Det er i hvert fald ikke som led i fusionen, at man fyrer medarbejdere. Og hvad er fordelen så, hvis vi ser på jeres kunder? Hvad er fordelen for dem ved, at I nu bliver én bank i stedet for to? Giver det ikke mindre konkurrence, kan man sige? Altså jeg vil sige, at fordelen for kunderne er, som jeg nævnte før jo, at man kan følge kunderne lidt længere. Det bliver en større bank. Derudover så er det nu muligt jo også at tiltrække andre kompetencer. Det vil sige, at der bliver et større produktpalette for kunderne at få. Og vi er også rustet til at klare de administrative byrder, som formentlig jo ikke bliver mindre fremover også. Du skal have tak, fordi du var med os her, Peter Sederfeldt.